Der var engang en konge, som skulle have tæsk. Husk at du ikke være ugyldig. Hej deres konge. Hej med dig. Hvordan går det hjemme sammen med Ulla? Det går sgu meget fint. Fint. Hvad fanden skal du røre vores konge, klamme svin? På ham, drengen. I holder jeg bare langt væk fra min ven. Døde du, min ven? Nej. Jeg vil aldrig dø. Hvad fanden? Og det var sådan, kongen ikke døde. Slut.